Hej, her har vi Thomas, Tigo, Silas og blyantspidseren Magnus. Og Thomas hedder Macbarn på Minecraft, Silas hedder Silas med Fitoy, Tigo hedder Tigo G. Olsen 527. Og her er også by. Ja. I må meget gerne bruge mod, men kun 20 mini items og X-ray. Og det her, det var server IP. Ja, det her, det var server IP. Server IP, det bare kaldt den Thomas' server, eller hvad nu er vi. Og server, nej, det er servernavn, Thomas server. Og det her, IP, det er 5.38.81.212. Og adgangskode til Mats, det er 3, og Thomas Birkenstol TB. Her var Spy. Det er Tigo G. Olsen, og det er her mig. Så til på dø. Ja, og så skal jeg lige vise jer blyantspidser. Ja. Nej. Ja. Ikke blyantspidser alligevel. Det viser ikke lige har. Nå. Nu stopper videoen. Farvel.